Hej og velkommen til årets første Skagen TV. Jeg har fått med meg vår rykende ferske investeringsdirektør Ole Søberg, og vi skal snakke litt om hva som skjedde i 2014, altså i fjor, og hva vi kan forvente oss av det året som akkurat har begynt. Ole, du er jo relativt ny som investeringsdirektør, men du har vært forvalter i Skagen Vekst nå over en lengre periode. Hvordan vil kundene merke at du nå har tatt over roret blant forvalterne? Ja, initielt tror jeg ikke, at kunderne vil mærke noget. Vi arbejder hele tiden for god performance. Det ændrer jeg ikke på, det er samme filosofi. Men Harald Espedal, som jeg tager over, han var både CEO og investeringsdirektør, og havde ikke fondsansvar. Så jeg har mere forvaltningsansvar, og dermed mere hands-on på selve forvaltningen af pengene, og tendenser osv. Så på den måde, så tror jeg kan bidrage i den daglige dialog på en anden måde, end Harald gjorde, da han var investeringsdirektør. Det er spændende at se. Hvordan vil du karakterisere 2014? 2014 startede ud med et år, hvor vi ventede generelt, der ville komme højere vækst, og det ville give en højere rente. Som året er gået, så kom der en konflikt i Ukraine, vi ikke havde set, med det omfang, som den tog. Langrenterne, de faldt meget kraftigt, fordi væksten i Europa faktisk aftog. Og slut på året, så var der kraftigt olieprisfald. Og langrenten, olieprisfaldet og Ukraine, det var tre nyheder, som ikke var faktureret ind. Ligevel, så var børsudviklingen faktisk vældig god. Vi havde kraftige kursstigninger på aktier, specielt båret af amerikanske dollar. Men alene i Europa var der faktisk også okay afkast. For Skagen så var ikke 2014 et år som går over i historiebøkene med positivt fortegn, fordi samtlige aksjefond underpresterte sine referanseindekser. Hvorfor det? I 2014 var der, som jeg lige nævnte før, en kraftig stigning i amerikanske dollar. Amerikanske aktier steg også. Så amerikanske aktiemarked steg faktisk målt i norske kroner med 41%, og omkring lidt over 20% i norske og danske kroner. Og USA fylder en meget stor del af hele verden, rundt 40% af verdensmarkedet. Så når det kører kraftigt, og vi ikke har lav eksponering, så koster det performance point. Omvendt så havde vi højere vægtning end indeks i Rusland i starten af året. Det har kostet for Contigis vedkommende, som er emerging markets. Der var kraftig stigning i Kina, hvor der er en lille eksponering. Så de sådan relative tilpasninger har gjort, at vi underperformede. Men performance skyldes, at vi går efter value-aktier, hvor vi ser god indtjeningsvækst. Og der har vi ikke set den risiko, man betaler, for de markeder har holdt sammen med det afkast, vi kunne få. Og derfor har vi bevidst undervægtet. Og det er også vigtigt at understreke, at absolutavkastningen i aksjefondene har været fin. Ja, det må være fejl inget. Ja. Specielt M2, hvor der var 36% stigning i norske kroner. Det må siges at være respektabelt. Ja. 2014 var også året hvor debatten aktiv versus passiv forvaltning, altså aktive verdibaserte forvaltere som Skagen, virkelig fikk en tilt mot passiv eller indeksforvaltning. Er det sånn at aktiv forvaltning nå virkelig er på dødssengen? Nej, det tror jeg ikke. Altså, der vil til enhver tid være interessante virksomheder at investere i, som ligger uden for de største komponenter i indeks. Men de pengestrømme, som findes ud af aktive fonde, som er defineret, at man afviger fra indeks mere end 10-20%. Vi ligger helt op på 90% afvig i forhold til indeks. Der er mange skabsindeksfonde, kan man kalde det, hvor pengene går ud, og for hver krone eller dollar eller euro, som forlader en aktiv fond, går der 1,6 ind i en indeksfond. Indeksfondene, de køber de store komponenter i indeks, så de største performere i 2014, det var Apple, Microsoft og Berkshire Hathaway.
mens mindre virksomheder, de bliver ikke købt af indeksfondene. Der køber man futures og derivater og afdækker den risiko for at få et afkast, der matcher det underliggende indeks. Men at købe gode virksomheder, eller investere i gode virksomheder med en god tilvækst og i perioder, hvor de er vurderet meget attraktivt i forhold til den risiko, der findes, det vil altid fungere, så derfor vil aktiv forvaltning fungere. Rygten om aktiv forvalters forvaltningsdød betydelig overdrevet. Ja, han i hvert fald ikke død endnu, eller hun. La oss se litt fremover. La oss se på 2015. Hvad tror du vil præge dette året? På nuværende tidspunkt her i januar, når man kigger ind i 2015, så er sådan den generelle forventning en vækst på ca. 3%, fortsat lave renter. Olieprisfaldet, som vi har set de seneste måneder, det vil give udslag i højere forbrug til andre ting end olie. Så multiplikatoreffekten giver omkring en halv eller lidt mere procent på verdensøkonomien. Det vil give bedre lønsomhed, og det burde også gøre, at value-aktier, som bedre kan klare sig i perioder, hvor der er højere økonomisk aktivitet, de kan begynde at performe i forhold til det, der hedder growth-aktier. Men vi skal nok hen i den anden halvdel af året, før vi ser det her. I starten af året tror jeg, det bliver mere af det, som vi så i slutningen af 2014, altså fortsat stærk dollar, amerikanske aktier, og så gør det, at den relative performance, den vil for mange aktive, som typisk ligger lidt lavt vægtet i USA, den vil stadigvæk stride. Det blir spændende at se om andre halvdel av 2015 da det virkelig skal ta av for værdiaktier. Vi får se om du får ret. Lurer du på noe, så kontakt oss gjerne, eller les all den nyttige informasjonen som vi har på nettsidene våre. Takk for at du så på.